Hej, Mille. Hej. Hvornår begyndte du at slette sms'er? Altså, jeg er blevet rådgivet af Statsministeriet i forhold til sms'er og informationssikkerhed. Jeg har ikke mulighed for at gå ind i sådan mere tekniske spørgsmål omkring det. Nej. Hvornår gjorde du det helt fra starten, at du blev statsminister, så satte du den til, at du sletter sms'er? Altså, jeg har ikke mulighed for at gå ind i de der mere tekniske spørgsmål. Lev med det. Jeg kigger på min telefon, der står en sms, jeg kan ikke åbne den. Jeg ved ikke, hvordan man gør, måske jeg burde spørge. Jeg fik en sms, men nu den væk, jeg kan ikke finde den, det kan ske. Jeg fik en sms, men nu den væk, jeg kan ikke finde den, lev med det. Måske når jeg står op i morgen, får jeg en sms, men nu den væk, jeg kan ikke finde den, lev med det. Lev med det. Jeg fik en sms, men nu den væk, jeg kan ikke finde den, lev